Hej, det her det er Søster Tag, og det er fordi, at vi har fået stillet nogle spørgsmål, og Mia holder ved at få grinflip hele tiden, fordi hun synes, det er meget sjovt, jeg sidder og snakker til computerskærmen, men det kan også godt se sjovt i. Og Mia, hun er min lillesøster på 9 år, altså min yngste lillesøster, og vi har også lavet en gang om style video, som jeg vil anbefale jer at se, fordi den er rigtig dejlig, og vi danser, og vi har lavet vores egen dans, og den er rigtig lækker. Undskyld. Okay, så lad os komme i gang med spørgsmålene. Og hvem var det, der havde stillet det første? Det var, jo, okay, hvordan vil du udtale det navn? Det kan jeg ikke huske, jeg ved bare, at jeg kalder hende for Maddie. Madeline, eller sådan noget, Madeline Sublet, yes. Og hun har spurgt om, hvilken kage der er vores yndlingskage. Altså, hvad er din yndlingskage? Det er chokoladekage. Chokolade. Hvilken chokoladekage? Det ved jeg ikke. Sådan en snasket eller sådan en tør en? Snasket. Snasket. Skal tage det her. Ja. Min yndlingskage, det er nok banankage med store chokoladestykker i. Mm. Okay, og Tanja Andersen, hun har spurgt om, hvad er det bedste, I ved? Sove, spise, lave ingenting. Fodbold. Fodbold. Sådan her. Okay, og hvem er den sødeste pige og dreng, I kender? Camilla. Og dreng? Der er ingen. Ja. Hugo. Det er vores kat. Ja. Altså, det ved jeg ikke rigtigt, fordi jeg har også den der med, jeg sætter ikke mine venner i kategorier, fordi det bryder jeg mig ikke om. Så jeg tror egentlig ikke, jeg har nogen, der sådan er sødest af dem alle sammen. Og hvad er vores yndlingsmad? Mad. Sushi. Sushi. Det er dejligt. Okay, og hvad er jeres to yndlingsdyr? Hest og kat. Bortset fra flyvekører også dejlige, men de er ikke et rigtigt dyr. Og Mikkel Konrad Flensborg Jensen. Sådan, så kører det. Fedt navn. Han har spurgt om, hvem vores yndlingssanger er. Det ved jeg ikke helt. Jeg vil gætte på, altså lige nu der hører jeg... Alicia? Nej, det ved jeg ikke. Jeg hører, Alicia, altså band. Der er det sådan Swedish House Mafia, dem kan jeg godt lide. Og så hører jeg Frank Ocean. Han er også rar. Hobson. Og Stine Toft Andersen, hun har spurgt om, hvem vi elsker mest. Og der må jeg jo nok sige, at det er nok min kat. Ja. Hvem der er? Ja. Ja. Det er også super. Ja. Og hvilken årstid vi skal lide? Sommer. Ja. Sommer. Ja. Og den årstid, der er i maj. Fordi der har jeg for sidste. Okay, og Maria Moritz Børnsen, hun spørger, om vi savner Sønderborg. Og du starter. Ja. Ja. Det gør vi. Ja. Du skal svare for dig selv. Ja, det gør jeg. Det ved jeg ikke, om jeg kan sige. Det, jeg savner ikke rigtig Sønderborg. Det kan godt være, at der er et par mennesker, der er noget, jeg savner, men det er ikke særlig specielt. Og jeg tror heller ikke, at jeg er særlig savnet i Sønderborg. Jeg har det egentlig meget bedre her, hvor jeg er nu, end jeg havde dernede. Så det... Altså selvfølgelig er der nogen, jeg savner, og nogen, jeg gerne vil se igen og sådan noget, men jeg har det meget bedre her. Og... Altså i Horsens. Og Naja Sobi, hun spørger, hvad vi synes om Mathilde, og det siges, at Mathilde, hun er vores søster, min lille søster, Mia storsøster, på 12 år. Og jeg synes, Mathilde, hun er en rigtig dejlig søster. Og hun er sød, desværre lidt sur nogle gange, og sådan reserveret, men ellers så er hun en rigtig dejlig søster. Du ved, søsterkamp og sådan noget. Man kan godt være lidt sur på hinanden. Ja, hvad synes du? Jeg synes, hun er en rigtig sød storsøster. Og Siv Skov, hun spørger, om Siv er dejlig, og ja, det er hun da. Hun er helt fantastisk. Ja. Hvad synes du? Ja. Okay.
Og Ida Tømmerby Bækgaard, hun spørger om, hvad vi mest ønsker os i julegave. Det er hårdt. Jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg kunne rigtig godt... sådan et hovedtøj til en hest, hvor der ikke er sådan et bid til munden. Men jeg tror ikke, det er mit største ønske. Jeg ved det ikke helt. Jeg ønsker mig ikke rigtig så meget. Og så har vi nogen fra Ukendt. Og det er, hvornår gik du sidst i bad? Det gjorde jeg i går. Det gjorde jeg i dag. Og vores favoritdyr? Kat. Og hvad synes I om hinanden? Jeg hader hende. Hun er simpelthen forfærdelig. Ved I hvad? Vi har faktisk haft et skænderi i dag, fordi vi blev sure over, at hun ville ikke høre musik, og jeg ville gerne høre musik. Og det blev vi meget sure over. Og så sagde jeg, at hun aldrig måtte komme ind på et værelse mere, og hun sagde, at jeg aldrig måtte låne hendes computer. Og sådan noget, men det har vi så undskyld med. Ja. Og om vi deler hemmeligheder. Ja, det gjorde vi i hvert fald. Det gør vi faktisk. Fordi det kan vi godt lide, det er rart. Og så om vi har et dyr. Ja, en kat. Hugo. Og ham har jeg lært nogle tricks. Og det er, jeg har lært ham alt muligt. Jeg gider ikke til at sidde og nævne det, når man sådan noget med at give på, der lægger sig og sådan noget. Ja, high five. Men jeg kan lægge en video i natte senere, hvis jeg lige magter. Og skal vi se, om der kommer flere ind på Facebook. Det er der ikke. Ja. Og det er Mia, og den anden er. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker min blog på Facebook. Always Nana Style hedder den, og jeg skal nok lægge et link ind til den. Og min YouTube også, den må I godt kigge med på. Og jeg skal også snart have sat min anden blog sammen, fordi det har jeg ikke fået gjort endnu. Men det er fordi, jeg ikke har måtte låne Mias computer. Så det kan være, det kan være, jeg får lov til at gøre det nu her. Men ja, det var det. Farvel! Hej! Vi laver et sister tag her, eller sister tag. Og det er Mia, min lille søster, på 9 år. Mia skal være med. Ja, så stopper vi den, og så prøver vi. Hej, det er søster tag det her, fordi at vi skal, eller vi har fået stillet nogle spørgsmål, og det er Hej, det her, det stop nu, er du klar nu?